Når man skal strikke striber i ribstrik, hvis man så vil have det på den helt flotte måde, så gør man det, at når man så skifter farve, så starter man med at strikke ret over alle masker, også over vrangmaskerne. Så får man nemlig en fin overgang imellem ribben. Så her strikker jeg alle masker ret. Også der, hvor jeg egentlig skulle have strikket vrang. Så vender jeg. Og på næste pind, så begynder jeg så at strikke vrang. For så er mine vrangmasker ligesom klar til at kunne strikke med den nye farve. Og derfor bliver overgangen meget flottere, end hvis man går direkte ind og strikker vrang på første pind. Her har jeg så strikket nogle flere striber med de to farver. Og det man kan se, det er, at når man skifter, så bliver det en flot overgang, man får fra den ene til den anden farve, fordi der ikke er en maske, hvor begge tråde ligesom deles om masken i vrangen. Så dermed får man den her flotte virkning, hvor striben går hele vejen igennem arbejdet. Hvis man vender det om og ser på vrangsiden, kan det godt se lidt voldsomt ud, men det er der, hvor man har strikket ret over egentlig vrangmasker, men det er jo også en vrangside.